man kan sige, at frimærkesalget går jo nedad, og julekalenderen og så videre. Altså det går ikke så godt med det. Så vi skal indhente pengene andet sted. Det er en kæmpe gevinst for dem, at det kommer her. For jeg begyndte blandt andet, fordi jeg gerne ville tabe mig. På Rynkeby-holdet, der var der jo ikke plads, der var ventelister mange år. Men jeg havde ligesom sat mig for, at nu ville jeg cykle. Så gik jeg ind i en cykelbutik og sagde, at jeg vil gerne se på en cykel, jeg vil cykle til Paris. Og så sagde manden inde i butikken, nå, men så skal du ringe til min bror, han arrangerer sådan en tur. Det var sådan, vi kaldte Tangs bror. Jamen, altså, vi har sorteret lidt i skidt og kanel, så vi har fundet dem, som tror på sig selv og kan overbevise sig selv om, at de kan sagtens cykle 1300 km til Paris. Jeg skal jo være der et par dage. Jeg har også det skal du ikke sige til mig. Altså, et par underbukser og sådan noget, fylder det ikke så meget. Og mine er store. Mine er større, det er sådan en gammeldags. Okay. Goddag. Må jeg gå nu? Vi er helt klart. Vi går her og lige og lægger morgenbunden med lidt juice og kaffe og med lidt brød. Og så er det bare afsted. Vi har så husket at supplere med en madvogn undervejs, hvis vi skulle løbe tør for noget energi. Tabitha og mig, bilen på vej ned til Køge. Nu skal vi nemlig til Paris, eller det vil sige, jeg skal til Paris. Hvor er det, du skal hen til Tabitha? Sverige. Du skal bare til Sverige, og det er bil, det er ikke på cykel. Hun skal på cykel til Paris. Ja, det bliver lidt vildt, hva'? Alle der er frembødt! Mange tak, fordi I kom. Især for de pårørende. Nu kan I jo være fri for at se på folk i 10 dage, hvis der er noget, I bliver irriteret over. Det er deres dagligdag. Nu har jeg siden 1. april trænet ud på landevejene, og jeg har aldrig cyklet før. Ikke på den her måde. Men jeg nærmede mig de 100 kilo, og jeg har prøvet alt muligt andet. Og næsten var klar til en gastric bypass, så tænkte jeg, at jeg bliver nødt til at gøre noget andet. Og så var det, jeg stødte på, eller fik ideen. De fleste af jer er nok klar over, at børn, der kommer på julemærke hjem, de lider af overvægt eller har et overvægtsproblem med sig. Og det er altså kun for børn og ikke for voksne, vi kan. Men det, der er endnu vigtigere, det er jo, at overvægten er aldrig alene. Måske min største kærlighed lige for tiden er min cykel. Er I ved at være klar? Ja! Vi overlader ordet til Mester Fatman. Tak fordi du kunne komme. Rigtig hjertelig godmorgen alle sammen. Det er en fantastisk dag i dag. Det er en fantastisk smuk morgen. Det jeg vil gøre nu, det er, at jeg vil lave det, der hedder en dobbeltstartspålæggelse. Og det er, hvor man sender energi ud til 2 og 2 af gangen. Og det jeg egentlig gør, det er bare, at jeg tænder for al den fede karma, som I har inde i jer selv. For I strutter lige frem af den. Og jeg vil sige, når I når til Belgien, så vil I tænke, jeg kan ikke det her mere. Og der skal I vide, lige præcis der op ad den der høje bakke, der er, lige efter man har kørt ind i Belgien, så skal I vide, så er der en, der elsker jer. Ikke 100%, men 110%, og det er Tykke. Så bare tænk på mig der. Rigtig, rigtig god tur! Nej. Okay.
så videre. Alle kører, og så begynder Annette, og så begynder Annette og Poul, som kører foran Jesper og mig, så begynder de at synge de gamle Poul Reichhardt, Er du dus med himlens fugle. Man bliver bare i godt humør. Så kører vi om 5 minutter. Og så lidt varm kakao. Det er godt at køre på. Så skål. Og min marker, jeg kan ikke finde min marker. Og de finder på alle mulige mærkelige vers, og nu har de besluttet sig for, at de vil udgive Poul Reichhardts samlede sange på en støtte-CD til fordel for julemærkehjemmet. Så det var dejligt. Det er et lidt flottere landskab, synes jeg i hvert fald. Men det er lidt langt, og det er varmt, så man skal drikke meget. Men det er hyggeligt. Det er godt dejligt. Hold da op, og jeg skal tisse. Hold da op, og jeg skal tisse. Så håber jeg, det kommer til at køre godt i dag. Jeg har lidt knækbrød i baglommen, og så håber jeg, at vi klarer det. Og ellers så er der jo kaffe et eller andet sted på vejen. Eller et eller andet til at friske op med. Vi skal køre forkert. 180 grader vending. Der er kørt forkert. Vi skal vende 180 grader. Der stopper, så vi vender og kører modsat. Og dem, der ikke er med rundt, de skal til højre ved Shell-tanken. Det skal vi ikke nå fra. Jeg drejer til højre i hvert fald. Skal vi dreje til højre? Nej, vi lidt. Skal jeg fortsætte det? Den vil også. Nej, den er blind. Del brandbil, kan du høre mig? Skal vi dreje her ved tanken måske? Det går her, vi skal dreje ved tanken. Vi kan komme til store sig imod, jeg siger så. Filmbus til frontbil. Vi ønsker at overhale feltet og lægge os langt mange kilometer forude. Vi har et fladt lige stykke fremme nu, men der er modkørende, så og vi skal nok muligvis snart til højre. Så vi kører cirka 25 nu, så holder madvognen der. Find jeres cykler. Så får vi et telt og en sovepose. Vi kørte meget lang tid, inden vi fik noget. Og når vi så skulle spise, så var bilen der ikke. Eller så var madbilen der ikke. Så stod den et andet sted, og så måtte vi så køre videre, mens den så flyttede sig tilbage til et andet sted, så vi kunne komme i nærheden af hinanden. For mig der gik det nu okay. Vi havde hamstret nød og rosiner, så jeg havde min lille cykeltaske foran, den der man kan have læbestiften i på stangen. Der havde jeg rosiner og nødder og mandler. Filmbus
os til frontbil. Vi ønsker at overhale feltet og lægge os langt, mange kilometer forude. Jeg er langt bagud. Jeg aner ikke, hvor jeg er. Skal vi hen over vandet, eller skal vi fortsætte lige ud nede i krydset? Så højre, det er lysfrit. Løjtnant, kan vi muligvis lige sætte tempoet rigtig meget ned, måske lige holde lidt ind siden? Vi ved jo godt, at de har gjort et stort arbejde for at planlægge det hele. Men at sådan nogle GPS'er skal være så svære at køre efter, det kan jeg ikke forstå. Altså i gamle dage, så havde man et kort, og så tegnede man ruten ind på papiret, og så fulgte man den. Og hvorfor de så ikke køber 4 ens kort, en til hver bil, og så kører vi efter dem, det forstår jeg ikke. Men der er jeg nok lidt gammeldags. Bøgerbilen, frontbilen, har I fuldstændig styr på ruten nu? Hvad skal jeg sige det? Nej. Jeg tænker bare, når man kan se skyggen, den peger frem, tilbage, til højre, til venstre, så kan man skisme da regne ud, om man kører mod nord, eller syd, eller øst, eller vest. Og når vi så skal mod syd og sydvest, så kan det da ikke hjælpe noget, at vi lægger ud med at køre mod nord. Men det gør vi altså nogle gange. Om det gamle motorvejen med forskellige overgange og forskellige ja, det var det samme problem. Det var 4 forskellige GPS'er, jeg så mig selv. Du gør det hvert år, mand. Nej. Nu ved jeg ikke, at køre med en A og B og B og C hver dag. Jeg kan godt finde rundt det her, den gamle. Og nu er det, fordi vi gør det lidt forkert, så det bliver lidt længere, end vi havde forventet. Så du ved jo, det psykologisk bliver hårdere, når man skal cykle sådan 20-30 km mere, end man skulle. Så man føler, det er hårdere, til man bliver træt. Han har tatoveringer på. Så er der pause, og så kører vi 25, så tisser vi, og så videre. Nej, ikke andet. Det kan jo måske lige kalde folk sammen, når vi kommer ind og så sige, godt på øre. Der er langt ned. Så havde vi en lille smutter. Alle bare væk. Alle kørte bare. Alle var væk. Så gik det jo helt galt åbenbart med søerne røg til Hamburg. Og Madvogn og jeg, vi røg til det der punkt, som der skulle have været på ruten. Og i morgen, så tager vi alle byggegang. Du får lige nærheden, og Filmhold skal have. Jeg har lige flere af rytterne har downloadet ruten på deres GPS. Ja. Svaret den rute overens med den, du har. Hvis det tager for noget. Ja. Jeg ved ikke, hvorfor vi røg igennem Hamburg. Jeg havde gjort hvad som helst. I kan få lov til at sige, at ruteplanen, den går øst om Hamburg.
Så hvad fanden er sket det? Jamen, altså, jeg synes bare, det er for dårligt, at vi går igennem Hamburg uden at komme på Rederbaren. Det er også for dårligt. Det. Henrik har talt taxa. Det har været en udfordrende dag for os alle sammen, og det er skide godt kørt alle sammen. Vi har så selvfølgelig også lige nogle issues, vi lige skal have op. Og et af dem, som vi har snakket om, det er, det her det er et team, det er et hold. Vi kører som et team, vi kører som et hold, og der er ikke plads til individualister. Det er der simpelthen ikke. Når der bliver råbt enkeltrække, så kører man ind på enkeltrække. Det vil sige, at man kører ind bag baghjulet på ham foran, og så afviger måske med 10 cm ud i hver side. Man lægger ikke sådan, så man kan se lige frem, fordi at det kunne man godt tænke sig at se. Nej, man lægger sig bag personen, så vi ikke fylder så meget. Der var flere gange, hvor bilerne de tog ikke at køre forbi, fordi at der var nogen, der absolut skulle ligge ude og spille kongullerod derude. Det går ikke. Ind og læg, en og en, når vi råber en og en. Og igen, der er kun 3, der giver ordre i feltet. Det er mig, det er Jan, og det er Jesper. Altså, jeg synes ikke, det er smart, at nu har jeg ligget og kørt ved siden af borgen konstant hele tiden. Jeg ved lige præcis, hvornår man slår en fis, og hvornår man ikke slår en fis. Og det er en rigtig god måde at køre på. Jeg tror faktisk, det er super sundt, at vi får byttet lidt rundt i morgen. Og jeg tror også, vi er nogle stykker, der måske har behov for at blive byttet lidt rundt i gruppen. Jeg synes, det er noget skidt, hvis vi begynder at flytte rundt nu. Altså, jeg havde en lille episode i dag, fordi jeg var træt, og der kom så en herre ned og begyndte at køre ind foran mig, og det stressede mig helt vildt. Og det synes jeg ikke er rimeligt. Jeg synes, vi skal beholde de marker, og så skal vi bare høre efter, hvad du siger. Skal vi ikke prøve at lave det på demokratisk vis? Lad os prøve at se på håndsrækkelse. Hvem synes, det er en god idé, at vi prøver at skifte partner i mellemgruppen i morgen? De rækker hånden op. Mellemgruppen, ja. Jeg synes, det er en god idé. Er det kun mellemgruppen, der må stemme? Nej, det er alle, der må stemme. Alle må stemme. Og jeg tror i hvert fald, at vi er nogle stykker, der bliver enormt trætte i hovedet af at føle, at vi skal larme rigtig meget for en masse, der ikke gør det, når der ikke bliver sagt, at farten går ned. Og når man føler, at man skal være opmærksom for 10 mennesker omkring sig. Jeg synes, det vil være rigtig rart, at der er flere, der føler, at de har ansvar for, at signalerne skal gå videre. Vi skal passe på, at vi kører ind i hinanden, og man skal lige sørge for at komme ind på række og alle de her ting. Jeg kan rigtig godt tænke, at jeg ikke skal sidde og råbe de samme en helt dag igen i morgen. Jeg er ked af at sige det, men du lyder som om, du er omgivet af cykelmongoler. Det er jo ikke tilfældet. Nej, det er ikke tilfældet, men det er bare hårdt for de samme. Altså, jeg mener, vi er jo, når alt kommer til alt, så er vi jo en flok motionister. Og du har ikke for lang en disciplin, som hvis du har ligget i Tour de France-felt, vel? Du er nødt til, og du er også nødt til at tage lidt hensyn til den, der ligger omkring dig. Det gør jeg også, og det er også det, vi gør. Det er også det, Mette gør. Nogle gange så er der nogen, der vrisser, at hun råber for meget, så måske kunne nogen, der råber meget, spare deres stemmer lidt, ved at ligge et andet sted. Der ligger en klat asfalt. Ja, det er det, der siger rundt. Nej, det er slet ikke det. Det er kun at det er hele tiden. Der er nogen, der hele tiden konsekvent lægger man skal se, hvad der er. Og det er fordi, så hvis ikke får det at vide, at det er så derfra, der kommer den så ikke hele vejen ned. Men det kan jo så være, at det er fordi folk ikke gider blive ved med at høre på det næste. Men mindre at jeg skal slå lige noget igen her. Men man kan råbe noget, med mindre at det er ordre, mindre den kommer fra mig, eller den kommer fra løjtnanterne. Sådan er det. En udvendig sightseeing i Hamburg, det er sgu ikke sjovt. Og når man så skal køre 200 km, og det er alle dagen, der foregår inde i Hamburg, så bliver man da knokket. Uro i feltet. Ja. Så på den der har det været en dårlig dag. Men det gode det er, at vi kommer hele hjem alle sammen. Vi har fået god mad, et dejligt hotel. Nu er det godnattid, klokken over 11. Vi har en lang dag igen i morgen. Så på gensyn. Det er norsk!
Nå, er det ikke koldt ben? Ja, jeg får tisse. Skal vi spise, eller skal vi videre? Ja, de kører ikke så stærkt, de der svenskere. Tag en nål og slap af. Kører vi? Woohoo! Jeg har noget til noget andet. Det var en rigtig dejlig morgenstart med et par kraftige bakker. Så var stilen lagt, og der har været bakker stort set hele dagen, men nu er det gået godt. Jeg tog styrt, jeg var med i den ene, men vi slukkede helskindet fra det, så... Alt i alt en god dag med rimelig god fart på cyklerne. Ja, 2 gange i dag, eller 1 gang i går i dag, så er der en, der kørte ind i mig. En i går, og så væltede hun. Og i dag er der også en, der kørte ind i mig og væltede. Og jeg gør, hvad jeg kan for at få dem til at stoppe. Men når farten går ned foran, så må jeg jo også sætte farten ned, og så de falder, og så er baghjulet. Det siger så mærkeligt, når jeg bremser. Jeg tror, den var lavet, ikke Charlotte? Ja? Cyklen var lavet, ikke? Jeg tror jo, det sagde de. Ja. Så nu var de på vej. Ja, nu var de på vej her til. Super godt. Har de fået lært den cykel? Ja, det var fedt. Begge to. Det er især for Jule. Jeg ved kun kvæl. Det er en, der skal cykle her. Ja, det burde man næsten. Problemet er bare, at du kører ind, der den bil, der kører der til stedet. Og vi savner stadig Jan. Er det kun ham, vi savner? Jan, er du her? Skal vi blive stående her, eller skal vi køre? Vi skal have Jan med. Vi forlader ikke stadig ude. Du skal have tastet den rigtige adresse, der skal vi gå til. Så det er ikke en adresse, som... Han er klar. Baglommen senere, hvis der er 30 minutter. Jeg tror selv, at vi tager os ikke af rytterne. Nej, banan med, hvad der? Ja, det skal ikke huske gas. Okay. Så nu er det godnat-tid, og så må vi se, hvad morgendagen bringer. Så godt. Jeg kan ikke engang huske, hvorfor min dag er. Okay, en af dagene, det er en af de sidste dage. Og jeg er rimelig træt. Jeg kan godt sige, at min krop er blevet trukket til steder, som den ikke har været der før. Både fysisk og geografisk. Og måske det er det, som... Jeg ved ikke, måske det, når man er så træt, så begynder man også at blive lidt følelsesladet.
Men i morges, da jeg stod op, så jeg min værelsekammerat Flemming, han stod på altanen. Good morning. Good morning, everyone. Bonjour. Bonjour. Og selvom jeg ville sove, jeg kunne ikke lade være med at grine af ham. Han var så sjov. Det var meget. For mig var det sådan sjovt at se, at han står derude og råber og skriger hele verden. Mange af dem kommer jeg ikke til at se igen. I hvert fald ikke så ofte. Og så bliver jeg lidt ked af det. Han sidder simpelthen og kalder os kællinger hele tiden. Det er nok. Og så siger det bare for meget. Og når man siger det, så er det nok. Så siger han, Du har fået det færdigt. Jamen, jeg sidder så lækker sådan på sengen, og min fod er oppe. Så tager jeg et billede af min fod. Det skal sidde på Facebook. Alle bliver misundelige på mig. Jeg så sådan lige en af de øjenkrogen. Ja, så gør man det. Ja. Skål. Skål. Godt nytår. Godt nytår. Det som Tour de Taxa eller det her gruppe har opnået, det har ikke været så meget, at vi skal cykle til Paris, og vi skal nå dem målet. Selvfølgelig, der har også været en del af det. Det er måske det bedste var det fællesskab, de har skabt her. At folk, selvom man er meget forskellige, både aldersmæssigt og sådan baggrundsmæssigt, meget dispredt, meget forskellige. Vi har folk fra helt ned i 20'erne til 60'erne, og med forskellige baggrunde, forskellige uddannelser, de har sat dem sammen, og de har virkelig sådan lavet et hold, som hjælper hinanden og vil være for hinanden. Så det er måske det deres største bedrift. Ikke at de har arrangeret en tur til Paris. Og det skal de have tak for, så godt gået, gutter. Lige ud og til højre! Lige ud og så til højre næste gang. Kom ind. Jamen, for satan, han siger til mig til højre nu. Ja, så gør du det. Det lyder meget fornuftigt. Kom ind. Der er rigtig mange sjove anekdoter og spøjse finurligheder med på det her hold, og det er rigtig, rigtig skægt. Det har sgu været ret sjovt. Det er blevet meget mere fantastisk, end man havde turde håbe på. Hele vejen igennem. Ja. På mange måder. Sådan et hold med rigtig meget kant. Masser af prøvelser, og alligevel så kommer man igennem ud på den anden side, og skulder mod skulder. Helt vildt godt. Så det kan godt anbefales. Jeg hader bakker. Alle Dalbys bakkers kusiner og fætter, de har været her. Så i store størrelser. Jeg kan ikke fordrage dem. Så. Men vi er kommet op, og vi er blevet skubbet og hjulpet og opmuntret, så de har simpelthen været så gode. Må du ikke bunde den her nu? Den er 4,5% alkohol. Det er rent. Nu kan jeg ikke købe cykel. Nu kan jeg skide fuld på rulleskøjter. Jeg bliver skide fuld på cykel. Det er jo ikke noget nyt. Henning, hvorfor hænger din cykel op i træet? Hvorfor? Ja, der skal parkeres et sted, så vil der den ikke. Det var dejligt. De er gode her. Det er jo desværre ikke lige deres kultur at cykle. Det, der er det væsentligste, og det vil jeg ikke egentlig påpege, det er, at vi har den her gentleman-aftale, at uanset hvor slemt det ser ud, så må der ikke være noget brok i billedet. Men jeg vil godt lige nævne det, fordi vi snakkede om det så sent som i går. Hvem er det, der stadigvæk kunne have værdigennemført hen i de små kasser? Hvem er det, der stadigvæk ikke har tillid til Michael Tampikkersen? Af hensyn til, at det er mig, der skal stå for værelserne, og jeg skal sørge for at få noget mad udefra og sådan noget, er det så okay, at der kommer en anden frontbil? I får selvfølgelig adressen til hotellet. Vi vil gerne have adressen til hotellet. Og han er helt hårdt fuld. Han er helt træt. Vi sidder og hygger os heroppe. Vi får noget god mad. Vi får noget vin. Noget for øl. Og så er der også der heldigt, der har fået en lille whisky. Så der har vi noget faldet i søvn på. Masser af gode
oplevelser. Nogle få dårlige, men de gode opvejer dem egentlig på en eller anden måde. Hvem er det, der cykler i regn og blæst? Kings of the road på deres carbonhest. Ondt i røven og nakken er stiv, men vi er i superform og slanke som siv. Intet kan stoppe os, når vi er på vej. For vi er Tour de Taxa, og så er der kun en slags dag. Tour de Taxa, vi cykler til Paris. Når vi får pause, bliver maven glad. Der venter madsfisker med dejlig mad. Massage og rep af cykel og krop. Det er faktisk jægers skyld, vi stadig står op. Alle har gjort et helt fantastisk job. Og vi er Tour de Taxa, og så er der kun én slags af. Tour de Taxa, vi cykler til Paris. Startede i morges uden for byen og havde så desværre et forfærdeligt styrt. Eller forfærdeligt. Jo, der var en, og det var selvfølgelig hende, der faldet før. Den stakkel, der faldt igen. Slog sin skulder der. Så viser hende til en lunge kollapsede, og hun skulle opereres, så jeg ved ikke hvad. Det var noget værre noget. Så hun kunne ikke cykle med videre. Og det var hun selvfølgelig meget ked af. Det er vi også ked af for hende. Over 30 grader varmt var der, og masser af trafik. Op til den store plads Republik, og så derfra op af Champs-Élysées og rundt om Triumfbuen og tilbage til Champs-Élysées, hvor mange havde pårørende og familie stående og vente. Dem kører der ikke så mange af. Nu er det så. Og der er nogle flyvemaskiner. Er det de rigtige, vi hæpper på? Det ved vi ikke. Men vi hæpper. Vi er fra Danmark. Vi er fra Danmark, så vi hæpper. Er det ham? Du må ikke gå længere ud, der kan du komme ind på fortoget. Det var sådan en blanding af en jubi og hurra og endelig og fantastisk og we did it følelse, og samtidig også en tomhed på en eller anden måde, fordi nu er det hele jo slut. Og alle de dejlige mennesker, som jeg har ligget og trænet med på landevejene hele foråret, og jeg har kørt med i 10 timer hver dag, 12 timer nogle dage i den sidste uge hernede. Nu er det slut. Og selvfølgelig, vi ses i morgen, og vi ses om et par måneder til en fest. Men hele projektet
det er slut nu. Og det vil jeg godt nok komme til at savne meget. Gerne, gerne. Du kom igennem. Du er så skide sej med det. Ja. Det er lidt sjovere end en gastric bypass. Ja. Man kan alt nu. Der er ikke noget, der kan stoppe en. Ved du ikke det der med at drikke kvindernes sko, det der? Når man når så langt. Ja. Det. Al den glæde og al den væren sammen på en helt anderledes måde. Være sammen med så mange skønne mennesker. Og have sådan et projekt sammen. Et livsprojekt. En rejse. Fra ingenting til noget meget stort. Det er jeg meget taknemmelig over. At jeg kunne være en del af. Og jeg ramte ikke. Min chef lige med før. Skål! Skål! Godt gået alle sammen! En for alle, alle for en! Hold kæft! Og vil ønske for alle dem, der har lyst til at gøre noget lignende, at de bare vil gå i gang. Behøves man egentlig ikke at tro særlig meget på det. Bare man tror en lille smule på det, og så går i gang, så skal det nok blive til noget. Endelig 1302,9 kilometer. Tour de Taxa 2013 er slut. Vi tjekker ind på Hotel Pylmand. Her er badekarret. Her sidder jeg, og den gamle krop bliver blødt op. En kølig pilsner. Det er livet.